Godmorgen alle sammen. Velkommen til. Jeppe han går bag mig. Og vi skal lige ned på posthuset, og Jeppe han skal ned og hæve nogle penge. Og så skal vi tilbage og arbejde lidt på vores nyopstartede virksomhed. Må jeg lige have lov at sige noget? Værsgo. Shout out til den fan, der mødte mig på Queens Club i Tønder. Fan? I fredags. Hvilken fan? Hvad? Hvilken fan? Der var en, der mødte mig i Queens i Tønder. Sagde han, at du hedder Jeppe? Ja. Kender han dig på videoerne? Mhm. Griner. Det er så usikkert, som noget kan være det her. Hvorfor nu? En drive-in pengeautomat. Folk kan bare komme og nakke pengene. Jeg tror faktisk ikke, at folk de kommer og nakker nogle penge i Holsted, hvis jeg skal være helt ærlig. I Holsted? Det skulle da i Holsted noget skulle ske. Nej. Jo. Holsted er den mest sikreste by i verden. Jamen, Jeppe og jeg vil lige arbejde en lille smule, og så vender jeg tilbage, når vi er færdige med det. Vi skal lige til et lille møde hos Jacob omkring Jeppe og jeg. Jeg er så træt af at fucking snakke om det her, når jeg ikke engang kan fortælle, hvad det handler om. Det kommer snart. Så jeg er færdig med møde her hos Jacob, og jeg er lige nu taget hjem til Mathias. Jeppe han er taget hjem, så nu erstatter jeg Jeppe med Mathias. Hej Mathias. Hej. Har du det godt? Ja, jeg har en fin dag. Det var dejligt. Mhm. Det synes jeg. Hvad sidder du og laver? Ingen. Så er det som du plejer? Ja. Spille guitar? Det er, hvis du vil kalde det. Fuck, du er så hurtig i dag, der. Så forlader vi Irmans hus, og vi skal hen og spise noget mad sammen. Jeg tror, det blev til pizza. Ikke sandt, eller i hvert fald et eller andet, man kan få. Og Jemand, han skal lige ned med noget pand. Jeg tror faktisk, det er første gang, jeg har været sådan noget pandflasker, siden dengang vi ikke var sådan, var mega broke altid. Nu... Der er jo nogen, der stadigvæk er broke, Jemand. Okay. Jeg er også stadig i Faxe Kondi. Det var lidt risky at bruge kameraet. Kom tilbage. Det er lidt risky. Stadig bliver lidt for de gamle dage med Faxe Kondi og sådan. Så har vi fået bestilt noget pizza, og nu skal vi fandme til at spise noget mad. Det bliver fandme lækkert. Vi kan lige få et lille blik. Det var rart. Ja, det var ret optur i dag. Så kan jeg godt sige en masse glamme ting stadig. Så får du bare ny eating energy. Så har vi fået spist os mad. Ja. Og jeg tror vi er rimelig med det begge to. Det var lidt krast det sidste stykke pis at få ned. Så vi er filled up og klar på hvad skal vi lave? Spark fødderne op og slap af. What? Hallo. Så er Jacob og Mathilde også lige kommet. Halløj. Hej Mathilde. Hej. Så fik de andre taget hjem. Det var skidehyggeligt lige at ses med vennerne igen. Det er mandag i dag, hvilket vil sige, at det er spørgsmål og svar tid. Så jeg sætter lige kameraet lige der, og så svarer jeg på nogle spørgsmål. Anders Christmann spørger, hvordan har du lært alle de ting, du skulle bruge for at starte en virksomhed? For det første så går jeg på handelsgymnasiet. Og... I sig selv er det en meget god start, kan man sige. Jeg får meget indlæring med afsætning, virksomhedsøkonomi, innovation og generelt det her handelsmiljø. Så det er i hvert fald det første sted, jeg har lært, hvordan man sådan adfærden i en virksomhed, kan man sige. Det andet, det er Google. Google er din bedste ven. Og så er det amino.dk. Generelt læse bøger. Jeg har læst mange sådan... Jeg har sådan en bog, der hedder Start din egen virksomhed. Den ser sådan her ud, og det er sådan en lille håndbog, der går igennem alle de nødvendige ting, som man skal kunne for at kunne starte en virksomhed. Køb den,
Jeg tror, den koster 70 kroner, hvis I gerne vil starte en virksomhed. Jakob Engstrøm spørger, tror du KiwiWare's succes havde blevet lige så stor, hvis du ikke havde været, situationstegn, kendt YouTuber? Tænker du har nemmere ved at promovere det, når du har denne YouTube-kanal? For at jeg skal være helt ærlig, så nej. Det tror jeg ikke. Det er helt klart en meget større... Det er helt klart en større fordel at have et publikum, man kan reklamere med noget med. Og det skal ikke være en hemmelighed, at selvfølgelig så vil jeg gerne have noget ud i verden. Og derfor viser det også til verden. Og altså, hvis jeg ikke havde den her YouTube-kanal, så ville jeg heller ikke kunne fortælle jer, at man kunne spare 15% med rabatkoden festival på kiwi.dk, for eksempel. Så nej, det tror jeg ikke, at det havde været en lige så stor succes. Det havde i hvert fald taget nogle mange flere år, og jeg ved ikke, om man kan kalde det en succes endnu. Men det går fint nok. Lad os bare sige det. Kura201 spørger, hvor får du din beats fra? Og jeg tror, han mener musikken. Det gør jeg for en hjemmeside, der hedder Free Music Archive. Det der er, at min musik kommer fra. Næsten alt. Ellers er det YouTubes lydbibliotek. Jeg har sådan en masse sange, man bare kan bruge til ens videoer. Så jeg forsøger for det meste, eller det jeg er begyndt på, at skrive, hvad sangen hedder. Der kan I bare google det, og så skal det nok komme frem, tror jeg. Der er mange, der spørger det her med, om jeg snart begynder at tage kørekort. Og der er mange, der spørger det her med, om jeg... Der er mange, der spørger om det her... Hvorfor kan det være så svært? Der er mange, der spørger... Jeg vil være træt. Der er mange, der spørger det her med, om jeg snart begynder at tage kørekort. Og der er måske nogle af jer, der registrerer, at jeg snart fylder 18. At jeg er 17 år, man kan tage det 3 måneder før, man fylder 18. Og jeg har ikke sindssygt travlt med at tage kørekort. Jeg har det sådan lidt... jeg har aldrig sådan rigtig interesseret mig for at tage kørekort. Jeg har aldrig haft knallert kørekort, for eksempel. Og jeg har egentlig ikke så travlt med det. Men jeg vil i realiteten godt kunne begynde at tage kørekort nu. Men jeg tror, jeg venter en lille smule. Men jeg skal nok snakke om det der med at tage kørekort, når jeg begynder at tage kørekort. Fordi det bliver fucking grineren. Jeg aner ikke en skid om det. Jeg vil gerne sige tusind tak for, at I har stillet de her spørgsmål, og at I skriver en masse emner. Eller ikke en masse, men der er i hvert fald nogen, der har skrevet nogle emner, jeg kan snakke om. Og hvis at du gerne vil have et spørgsmål besvaret, så skriv det herunder. Så kigger jeg på det, og hvis at det er spændende og interessant, så skal jeg love, at jeg tager det med. Det her bliver meget kort. Kameraet gik lige ud, og jeg har lige sat det til opladning, så jeg afslutter vloggen for nu. Og så ses vi igen i morgen kl. 12, præcis samme tidspunkt. Hej hej.